Odder syd for Aarhus er en lille selvstændig kommune med eget lokalhistorisk museum. Det er en underafdeling af det store Moesgaard Museum. Man har en vand- og dampmølle, der var aktiv til 1955. Og så har man en permanent særudstilling om jagten som kulturhistorie i Danmark siden middelalderen. Museet ejer en af landets fineste samling af jagtvåben, såvel skyde som stikvåben. Jagten var overklassens privilegium til underholdning og til at demonstrere status og rigdom. I løbet af 1800-tallet blev herregårdsjagter til noget, man brugte professionelt, der også omfattede vildpleje. Det er samtidig med, at man sætter skoven i en tilsvarende system som en produktionssted. Udstillingen fortæller om, hvordan man begyndte at skelne mellem nyttigt og skadeligt vildt, som vi også skelner mellem nyttige planter og ukrudt. Med store konsekvenser til følge for blandt rovfuglene, hvor mange blev udryddet. Og først i de seneste år er man begyndt at ændre syn på naturen, dyr og træer, og forstå den store sammenhæng, vi selv indgår i. Auf zum fröhlichen Jagen, auf in die Höhe.